Hej, jeg hedder Oskar Lemke, også kendt som Lydbjørn. I dag vil jeg gerne præsentere mit værk, Hvem spiller i atriet? Først vil jeg fortælle lidt om baggrunden for værket, hvilke idéer der ligger bag. Så vil jeg fortælle om mine inspirationskilder, og så vil jeg tage jer med igennem nogle tekniske detaljer omkring, hvordan jeg optog og hvordan jeg integrerede lydene ved brug af software som QLab og Spacemap Go. Men først lidt baggrundshistorie. I løbet af sommerferien 2022 var jeg med til at flytte Sonic College fra Haderslev til Kolding. Her var jeg med til at sætte flere af de forskellige studier op og klargøre skolens nye faciliteter til når det nye skoleår skulle starte. I forbindelse med den her sommerferie-chance var der helt klart nogle opgaver, der var sjovere end andre. Ja, vi hyggede os. Mine studenterkammerater og jeg skulle lave et lydværk til åbningsceremonien for det spritnye UC Syd Campus. Her skulle selveste kronprinsesse Mary trykke på en knap, i stedet for at klippe det klassiske indvielsesbånd. Når knappen blev trykket, skulle vores lydværk spille og illustrere, hvordan bygningen nu blev tændt og endelig stod klar. Jeg var altså så heldig at få lov til at være en af de første, der blev kastet ud i at prøve kræfter med det her overdådige højtalersystem. På det nye UC Syd Campus står der et flygel i bunden af atriet. Det kan folk jo ikke holde nallerne fra, og det er skønt. Så klaverspil blev hurtigt en naturlig lydkilde i bygningen. Så kunne det lykkes at skabe en lydoplevelse, hvor det rent faktisk lød som om, at der sad nogen nede i flyglet og spillede, selvom der ikke var nogen, der gjorde det. Jeg fik inspiration fra det dynamiske lydværk. Ikke et træ, som The Overheard har lavet til UC Syd. Desuden har jeg også draget inspiration fra Max Neuhaus lydinstallation på Times Square. Og i forhold til at lave mine optagelser, så har jeg været inspireret af den Grammy-vindende producer og optagespecialist Morten Lindberg. Særligt i forhold til, hvordan han laver specifikke mikrofonopsætninger, til når han skaber immersive lydoplevelser. I forhold til mit værk er det nærliggende at snakke om det lydlige begreb almost plausible. Her er der tale om en oplevelse, hvor man stopper op og forundres. Og egentlig laver et virkelighedstjek og lige undersøger, kan det jeg oplevede nu, kan det virkelig passe? Den her lyd her, hvor kommer den fra? Hvad frembringer den? Så altså i bund og grund, så handler mit værk om at få folk til at undre sig. Få folk til at komme tilbage til nuet igennem den her undren her. I forhold til mine optagelser gik jeg frem på følgende måde. Jeg udvalgte 4 højtalere på hver etage og satte 1 mikrofon med en omnidirektionel mikrofonkarakteristik ud for hver af højtalerne. Den omnidirektionelle mikrofonkarakteristik gør, at mikrofonen ikke skelner mellem, hvorvidt lyden kommer forfra eller bagfra eller fra siderne. Dette giver derfor den mest realistiske afbildning af, hvordan der lyder lige ud foran de udvalgte højtalere. Ideen var altså at få de udvalgte højtalere på hver etage til at gengive præcis, hvordan det lød lige ude foran dem. Det skulle resultere i den mest naturlige lydoplevelse. De nye faciliteter på Sonic College, der bygger på audio over IP, gjorde det muligt at lave de her optagelser med 20 forskellige mikrofoner, spredt ud over 5 etager i en bygning. Da alle kabler endelig var trukket, og der var lyd i alle mikrofoner, fik jeg 2 forskellige pianister til at spille nede i bunden af atriet. Da optagelserne var lavet, var det nu tid til at arrangere dem i QLab og sørge for, at de spillede ud i de rigtige outputs, så jeg kunne styre, hvilke højtalere de kom ud af igennem Spacemap Go-appen. Her ser vi QLabs timeline, hvor man kan se alle filerne, der bliver afspillet. Her ser vi, hvordan den første fil bliver sendt ud af output 1 og bliver sendt videre over til Spacemap 1, som så er placeret i højtaler 6 i det her tilfælde. Output 2 til Spacemap 2, output 3 til Spacemap 3,
output 4 til SpaceMap 4, der i det her tilfælde spiller ud af højttaler 16. Og her ser vi, hvordan optagelse 20 spiller ud af output 20 og kommer ud af SpaceMap 20, som er placeret på højttaler 145, skulle det jo gerne være. Yes. Så på den måde er den her opsætning egentlig ret simpel. Der er jo kun 20 højttalere, der spiller, når hele værket spiller atret. Jeg prøver lige at mute her for første etage. Så muter jeg anden etage. Så kan man altså høre, hvordan det lydmateriale, der er tilbage, for det første er mixet lavere, men også føles længere væk fra lydkilden. Og nu muter jeg etage 4. Nu er det kun etage 5, der spiller. Indtil at jeg til sidst her har mutet for alle spacemaps. Og nu unmuter jeg, så vi kan høre, hvordan det lyder, når alle spacemaps spiller. Altså helt klart, så giver det jo sådan en oplevelse sammen på en eller anden måde, som vi ikke havde forventet, at vi skulle få. Så vi fik jeg mødtes med en kollega lige på gangen, sådan, hey, hvad sker der, og har du, jamen han er der ikke, og om det må være noget med de der højttalere, så det gav os jo lige en mulighed for at snakke sammen på en anden måde. Ja. Men det gav os jo også den der oplevelse af, at der er musik i huset, og hvor kommer det fra, og sådan, altså, så det gav os også den der sanselig oplevelse, selvom det var snyd. Det er jo lidt magi, ikke? Og fordi vi er så... Ja, vi tager vores hørelse sådan for givet, siden det er vores ældste sans, ikke? Så i den henseende, der tænker vi ikke så meget over det. Vi bliver også en påvirket af alle tingene. Nå, hvem er det, der spiller? Kigger man, så kan man ikke se nogen, ikke? Så ja, kan man godt være sådan, er mig, der hører noget, eller? Ja, det er det. Men ja, det peger jo kun på den realistiske vinkel, ikke? Eller hvad skal man sige. Af dit eksperiment. Altså. Og placeringen af de her højtalere i det her fantastiske højtalere. Altså. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har fulgt med hele vejen. Like, subscribe, følg mig på min platform, hvis du synes, det har været fedt. Der kommer flere projekter, så stay tuned. Og hvis du kommer forbi Kolding, så kom endelig forbi UC Syd her, det nye campus, og hør, hvem spiller i A-træet.